Jeg har sagt det før, og nu siger jeg det igen. 2017 er et rigtig stort år for minibiler. Så derfor har jeg så endnu en gang rejst ud i verden for at prøve en af de nye. Og den her gang, der er det den nye Suzuki Swift. Det er tredje generation af den her nyopfundne Swift. Altså den, der ser sådan lidt semi-sportslig ud med den her sorte A-stolpe. Og den her generation er så lavet på en helt ny, lettere platform. Derfor er det en af de letteste i klassen. Den kommer til Danmark her til sommer, til juni, fra omkring 130.000. Men lad os lige tage en tur i den. En af hemmelighederne i den nye Swift, det er, at den vejer usandsynligt let faktisk. Den vejer ikke meget mere end en opgør, og vi er nede omkring 900 kilo. Og jeg er ude at køre i den nye af de to motorer, og det er en lille turbomotor på 1 liter med 112 heste. Og den har vi prøvet før, både i Suzuki S-Cross og i Baleno. Og den gør faktisk den nye Swift til lidt af en raket. Det går ret hurtigt med den her motor, fordi den har jo som sagt ikke ret meget vægt at arbejde med. Men så er der pladsforholdene. Suzuki Swift i den her nye udgave er faktisk blevet en lille smule mindre. Den har okay plads indeni, men det er stadig en bil, der ikke er meget større end en mikrobil. Vi er oppe på 383 cm, og det er omkring 20 cm mindre end de fleste biler i den her klasse. Og den her længde på 383 cm, den gør, at bagagerummet så ikke er ret stort. Det er 260 liter cirka, og det er faktisk ikke ret meget mere, end du får ind op. Og det vil sige, at det her det bliver aldrig rigtig en langtursbil for familien. Det gør så til gengæld, at den er nem at parkere i byen, og i det hele taget nem at komme rundt med. Og sådan føles Swift faktisk også på alle måder. Den har et meget let styretøj, som jeg dog vil tillade mig at kritisere for simpelthen at være for sløvt. Lige på det punkt, der havde jeg forventet mere af Suzuki, som jo har Balenoen som den her lidt mere luksuriøse minibil, og hvor jeg godt kunne tænke mig, at de havde lavet en skarpere minibil ud af den her Swift. Det er både positivt og negativt, at den nye Swift den vejer så lidt, som den gør. Kabinen den føles en lille smule pappet, og alt plads derinde, det er stenhårdt. Så her har man jo tydeligvis sparet lidt på vægten. Der er også en lille smule urolighed i undervognen, som siger, er der sparet lidt kilo der? Ja, det er der måske også. Men faktisk så ligger den rigtig godt ud på motorvejen. Der har man indtrykket af, at man kører i en noget tungere bil. Og det er det hele tiden en udmærket komfort, man får i den her bil. Der er også masser af udstyr, blandt andet adaptiv fartpilot i topudgaven. Men automatisk nødbremse, det er faktisk kun standard, også i den udgave, altså i den dyreste af dem. Dyr den bliver, det ved vi ikke helt endnu. Men basismodellen, den forventer Suzuki, at den ligger omkring 130.000 kroner. Og den nye Swift kommer til Danmark i juni i år.